Hej, jeg hedder Anders. Du har klikket på linket til min profilvideo. Jeg arbejder her hos Avnsbjerg i Kolding, og her sidder jeg og sælger Suzuki og Mazda, både nyt og brugt. Det har jeg gjort i noget tid efterhånden, og jeg har arbejdet med japanske biler i over 11 år. Så har du spørgsmål til nogle af vores Suzuki eller Mazda, så tager du endelig bare fat i mig på mine kontaktoplysninger, som du får hernede under.